Lidt mere bas på. Er I klar derude? Vi kører gylde hele natten. Fra tank til mark, det flyder nu. Trykket stiger. Jeg siger kør! 3, 2, 1, Gylde, Gylde, Gylde! Ud på vej! Gylde, Gylde, ud det all max. Ud på vej! Spattet hale med afstak. Ud på vej! Business vogn, den kører når. Kom her med den for en tur. Hey! Mere gylde på! Hey! Vi stopper ikke! Hey! Vi stopper ikke! Hey! Gylde, Gylde, ud på vej! Den gamle AB, ja den stod af. Noget gammel lort, det vidste vi da. Men Basse han griner, finder svejseren frem, så der kan komme gylde ud igen. Han vil hellere svejse end at tage pigerne med hjem. Står i værkstedet, bygger det igen. Jeg ser det hele, han stopper ikke. Så længe der er gylde, så kører det fedt. Tryk på tanken. Åbn ventilen. Kan I jo til det? Gylde i aften, ud i overalt. Havanden lever, de rammer perfekt. For slang til jord, det flejderste rent. Det svejs op i natten, nu spiger det dækt. Gylde, Gylde, mere et træk. Basis stiger, danken panik. Gylde, Gylde, du giver ud. Gylde, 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 Gylde. Hans dam, han er med på den værste stil. De giver den gas, så de stopper ikke gil. Tanken fyldt og klar til at give. Hele marken får ny energi. Jeg råber højt, giv den nu gas. Gylde på marken, det spiller max. Fra mørk nat til solen står op, så kører det videre. Vi stopper ikke op. Great, hey, hey.